biodiversitet. Det er jo det hele. Det er de der åndssvage sølvmåger, der flyver rundt herude over vandet lige nu. Det er alt det kørvel og hyben, der står heroppe på skrænten. Det er alt det liv, vi omgiver os med. Det er simpelthen diversiteten af liv. Men når vi skal snakke meningsfuldt om biodiversitet, så hjælper det jo ikke, at vi siger, at alting i hele verden er biodiversitet. Fordi altså, hvad skal vi så snakke om? Hvad, altså, vi har ikke specificeret, hvad det er, det handler om. Og den store opgave, det er at finde ud af, hvad er det, vi snakker om, når vi snakker biodiversitet i for eksempel den politiske debat og i den offentlige debat. Fordi det er klart, vi behøver jo ikke hele tiden at snakke om brændenælder og kørvel og skvalderkål og mælkebøtter og sølvmåger og solsorter og sådan noget. Men det, vi snakker om, det er den biodiversitet, der er ved at forsvinde, og som er umulig at erstatte. Og det er jo lidt ligesom, at hvis der har været ild i dit hus, og du skal ind og redde det, der er hvad skal man sige, indbo inde i huset, så går du jo heller ikke ind og redder IKEA-møblerne, fordi dem kan du sagtens få erstattet. Det folk vil spørge om du fik reddet, det var selvfølgelig familien som det første, men det var for eksempel også, havde du en backup på computeren, eller var du nødt til at redde computeren? Alle de ting, som er uerstattelige, det er det, man taler om i den politiske og i den offentlige debat. Og det, vi arbejder med i de her år, det er jo netop at få det specificeret, få folk gjort opmærksom på, hvad er det, vi skal snakke meningsfuldt om, når vi snakker natur. Selvfølgelig er der en masse med oplevelser, og vi vil også gerne have, at der er en varieret, så almindelig natur omkring os. Men når vi skal tale om det politisk, hvad er det, vi skal prioritere, så er vi nødsaget til at prioritere det uerstattelige. Det er det, vi snakker om, når vi taler biodiversitet. Og det gælder for eksempel, man kan sige, her i Hirtshals, hvor vi er lige nu, har vi jo ting, som nærmest ikke findes andre steder i hele Danmark. Lige nede ved vandflasken gror der planter, som har deres eneste levested der. Lige oppe ved Oceanariet, der har vi Danmarks sidste ynglepar af toplærker. Der er altså noget liv her omkring også, som man er nødsaget til at prioritere, hvis vi vil sige, at vi vil passe på biodiversiteten. Fordi hvis de først forsvinder deropfra, eller dernedefra, så kommer de aldrig igen, og det er jo en lille smule trist. Og vi skal jo sige, hvad er det for en politisk præmis, alt det her, det indgår i? Hvad er det for en kontekst? Se, det handler jo om, at alle politikere over en bred kamp er enige om, at vi skal passe på biodiversiteten. Vi skal jo passe på vores verden, sådan at vi efterlader den i mindst lige så god stand, som vi modtog den. Men så er det jo også vigtigt, når vi har vedtaget, at vi skal passe på biodiversiteten. Hvad er det så for en biodiversitet, vi snakker om? Og det er den biodiversitet, der er svær at erstatte.